snak til Peter Sørensen. Nu skal vi til en lidt anden form for underholdning. Vores lokale teater, Komediehuset, har nemlig lavet en helt særlig forestilling til jer i aften. De kommer her med deres bud på, hvilken betydning kulturen har haft i Horsens gennem de seneste mange år. Byd hjertelig velkommen til Komediehuset med forestillingen Kultur Retur.
og så blev Horsens til et arbejde. Og nærmest bruges som medicin. Ja, ja.
vise nu. Godt. Så er vi klar. Her ser vi herr Mogensen. Han kender ikke til kultur. Han bruger ikke kultur. Herr Mogensen er ensom. Og værst af alt, herr Mogensen kan han ikke smile. Se sig selv. Hvis vi nu tager en by, som for eksempel Horsens, og sætter Mogensen ind i den by og giver ham hans kultur, vi tager et dryst sport, samvær, koncerter, lidt lange linje, lidt undergrund, lidt overgrund, lidt kunst, lidt forening, lidt kultur. Kæmpe stort tak til Komediehuset. Fortjener de ikke lige en ekstra hånd? Og så er det vist også på tide, at vi skal have lidt at spise. Så tag frøjen hernede bagved af de lækre sliders fra Pejsegården ude i Brastrup. Og så rigtig godt nytår.